Parterapi oven på utroskab er rigtig vigtigt. Hvis den ene part har været utro, så er der jo sket et rigtig alvorligt svigt i tilliden. Og tilliden er virkelig afgørende for parforholdet og for trivselen i begge parter. Og for at bygge den tillid op igen, så er man simpelthen nødt til at tale den utroskab igennem. Jeg ved godt, at det er meget svært og smertefuldt for den part, der også har været utro, at skulle lægge ting på bordet, som er så sårende. Men det er simpelthen vejen til at bygge tilliden op igen. Først må man have det på bordet, som den ene part har brug for at høre, og så må man prøve at forstå, hvordan kunne det ske. For der er en årsag til, at det er sket. Det er ikke sådan så, at ja, fordi du ikke var der for mig, så er det okay, jeg går ud og finder en anden. Men der har været en cyklus i parret, for inden den utroskab er sket. Og den har formentlig været mangelfuld, siden man har fået øjnene op for en anden. Det vil sige, der har været noget, jeg savnede, og det bliver parterne gerne helt enige om. Ja, det har vi begge to savnet. Der vil stadigvæk være et kæmpe raseri i den part, der er blevet svigtet i forhold til, men jeg gik da ikke ud og var utro. Jeg savnede da bare det hos dig. Og det raseri, det skal have lov til at udtrykke sig igen og igen. Og det kan jeg hjælpe med at gribe, for det kan være så svært at skulle sidde model til hele det raseri. Og jeg hjælper med, at I kan stå i det. At den svigtede partner kan få lov at aflevere alle sine tårer og al sin vrede, alle de mange gange, det er nødvendigt. Og at den part, der har været utro, også bliver forstået og også får foldet sit ud. Sit savn ud, sit skam ud, sin angst ud måske for, at ikke at blive tilgivet igen. Så det er det med parterapi, at ligegyldigt hvor voldsomt kritisk hårdt det kan forekomme nogle gange at være, så i al den lidelse, der er der i virkelig et budskab om, at jeg savner den anden.